Hej, mit navn er Pelle Lykkegaard. Jeg spiller for mange major acts her i Danmark på mange rigtig fede venues. For eksempel den her weekend skal jeg gigge ret mange fede steder. I dag har jeg taget en Les Paul med. Har du tilbud lige nu til den fordelagtige pris af 22.000. Og jeg vil fremvise, hvordan man som sideman bevæger sig ud i store musikverden. Først jeg lærer, det er vibrato. Det hører noget helt galt der. Det hænger sammen med, at jeg ikke bevægede fingre. En god vibrato skal lyde sådan her. Jeg har valgt en lille flashback delay fra T-Simet, hvor man på knappen øverst i venstre hjørne kan bestemme delayen, feedbacken, effect level og de forskellige delay-former. Det er nu fremfører af gammel Stevie Ray Vaughan-læg. Og det her det er et typisk Hendrix-læg.